klar, Alton? Er du klar? Ja, nu skal vi lige se. Vi starter på toppen af skiliften. Nu skal vi lige sige til folk, hvad vi laver. Og Alton styrer. Ja. Og vi kører på racerkælken. Ja. Og det bliver farligt. Det tror jeg godt, vi kan sige. Ja. For nu kører vi ned ad dobbeltbakken. Du hjælper med at styre. Jeg skal nok hjælpe med at styre. Så kommer vi ned ad næste bakke. Og nu bliver det vildt. Nej. Ned ad bakken. Skal vi prøve igen? Skal vi prøve igen? Alton, skal vi prøve igen?